En gang for længe siden i den magiske dimension meget langt herfra, opdagede en helt almindelig pige, at hun i virkeligheden var en fe og tilmed prinsesse. Fra da af blev pigens liv forvandlet til et eventyr, fyldt med mod, venskaber og spændende oplevelser. Det er en fortryllende historie, men den mangler en rigtig slutning. For hun har ikke skrevet slutningen på historien. Ikke før nu. Winx Club. Det fortabte riges hemmelighed. Vi er fremme. Det der må være Hagens slot. Er I klar, piger? Kom så. Hvor er det bare tarveligt. Der er ingen til at byde os velkommen. Juhu! Er der nogen hjemme? Er der nogen hjemme? Er der nogen hjemme? Er der nogen hjemme? Er der ikke andre? Winx Enchantix!
Magnetisk storm! Lyshav! Så nu skruer jeg op for varmen. Bare fyr den af, Bloom. Vi dækker dig. Som Stella altid siger, lad os pudre deres næser. Sonisk skjold! Musa, pas på! Vi har et problem. De er sejere, end vi troede, og grimmere. Måske kan det her tage modet fra dem. Magisk slyngplante! Læg stille. Er du sovet? Det gør ondt, men jeg tror, det går. Jeg klarer den. Flora, er du okay? Det gjorde ondt, men jeg kan godt klare det. Jeg scanner. Deres kontrolenhed er bag den mur. Skynd jer. Jeg kan ikke holde det mere. Wings, jeg er klar. Fuld energi. Fusionsild. En hel hær af onde robotter, forvandlet til skrot på mindre end 2 minutter. Smukt. Det kalder jeg teamwork, piger. Nej da, det er mere end bare teamwork. Wings Club teamwork. Vi er vist ikke færdige. Der er et levende væsen i nærheden, og det er på vej imod os. Hagen, sværmageren. Vær på vagt, piger. Hagen, det skinnende ståls hersker. Er du herinde? Stella, kan du skaffe os noget lys? Selvfølgelig. Lys er jo mit speciale. Hey, hvad sker der? Hagen, sværmageren fra lysets broderskab. Lige nu foretrækker jeg at være i skyggen. Et skridt mere, og det vil blive dit sidste. Endelig har jeg fundet dem. Jeg håber ikke, jeg kommer for sent. Du og dine venner er trængt ind på mit slot, og jeg besejrede mine vagter. Men mig klarer I ikke så let. Hagen, vi er lidt trætte af dig og dit sværd. Rektor Fargonda! Ved 10.000 stjerner, Fargonda. Er det virkelig dig? Min kære Hagen, det er længe siden. Meget længe siden. Ikke siden det mægtige broderskab blev opløst. Og du ser ældre ud. Men det vi mister i ungdom, vinder vi i visdom, hvis vi ellers tænker os om undervejs. Men sænk nu dit sværd, du står over for Bloom. Den sidste levende prinsesse af Sparks. Oriteller Marions datter? Er hun i live? Jeg troede, hun var... Nej, min gamle ven. Vores Bloom blev reddet. Hun voksede op på jorden hos sine adoptivforældre. Og nu er hun vendt tilbage hertil for at finde sine rigtige forældre. Men dit slot egner sig ikke til den slags snak, så det er på tide, at du tager imod den invitation, som du så stædigt har afslået i så mange år. Godt, Fargonda. Jeg kan ikke sige nej til så smuk en modstander. Godt, jamen så lad os drage mod Alfea. Så fik vi dig endelig ud af din hule, din gamle bjørn. Feer. Er stedet her altid så fyldt med fest og farver? Eller er det en særlig dag? Det er gavens dag, Hagen. I dag vil nogle af vores elever være udlærte og forlade Alfea for evigt. Deres magiske rejse ender med denne ceremoni. Men Bloom,
Din rejse fortsætter. Det er derfor, jeg må tale med dig, Mr. Hagen. Jeg ved, at mine rigtige forældre, er forsvundet eller fanget et sted i den magiske dimension. Jeg må redde den, og du er den eneste, der kan hjælpe mig. Du skal ikke forvente dig for meget af mig. Du bliver bare skuffet. Sværdet, Hagen. Kong Oritals sværd. Min fars sværd. Sværdet, naturligvis. Et fortryllet sværd, som ingen magt i universet kan adskille fra dets retmæssige ejer. Evindeligt og uforgængeligt. Det skinnende stålsmesters største bedrift. Det står der i hvert fald i de magiske bøger. Og som det skaber, kan du fornemme sværdet, uanset hvor det er. Så hvis jeg kan finde sværdet, finder jeg min far. Bloom. Jeg har smedet tusindvis af sværd i min tid. Men din far fik det stærkeste af dem alle. Et sværd. Et banner. Så stærkt, at det ville bringe ham og os alle den endelige sejr. Vi var de stærkeste krigertroldmænd, vores verden nogensinde havde set. Forenet i kampen mod de djævelske urhekse. Vi kæmpede mod dem til den blodige bitre ende. Men i stedet for triumf, måtte vi betale den største pris. Jeg kæmpede ved hans side den dag. Det var de 3 urhekses sidste kamp mod kong Orital og dronning Marion. Dine forældre. De forsvandt sammen med hekserne i en strømvirvel dannet af mørkets kræfter, og der var intet, jeg kunne gøre. Selv det mægtigste sværd, jeg nogensinde havde smedet, var ikke i stand til at redde dem. Og lige siden den dag, der har jeg søgt efter dem. Hver eneste dag i mit liv har jeg forsøgt at fornemme kraften fra kongens sværd, for at finde mine bedste venner. Din mor og din far, forstår du? Men den magiske dimension er enorm. Du kan da ikke have ledt over alt. Bloom, jeg ved godt, hvad du tror i dit hjerte. Men se sandheden i øjnene. Desværre, Bloom. Nej, nej! Se! Hey, vent! Bloom, hvad er der sket? Nej, Stella. Jeg ved godt, I er Blooms veninder. Men lige nu trænger hun til at være alene. Kom så, piger. Ceremonien begynder om lidt. Efter 3 års hårdt arbejde og et par uforudsete begivenheder, er jeres tid her på Alfea skole for feer ved at være forbi. Og nu skal I sammen med jeres nærmeste venner fejre gavens dag. Tiden er inde til, at vores stolte elever påtager sig deres vigtige hverv som vogterfeer. Tiden er inde til ultimativ harmoni. Træd nærmere, elever. Hej, Kiko. Det er ikke så godt lige nu. Hej, lille ven. Undskyld, men jeg er altså ikke i humør til at lege med jer i dag. Op med næbet. Det er ikke jeres skyld. Jeg har det bare ligesom om, at alle farverne i hele verden er væk. Hvor er du sød. Hvad hedder du? Har du et navn? Ron? Ron. Ja, det er et godt navn til dig. Disse smykkeskrin indeholder harmoniens kraft. Det er skolens afskedsgave til afgangseleverne. Luk hver især jeres skrin op og gør jer klar til at blive et med den magiske dimension.
planterne, træerne. Jeg kan høre deres stemmer i vinden. Jeg forstår hvert eneste ord. Alle deres sindstemninger. Det søde Flora er forskellen på at være en fe, der bruger blomstermagi. Brugkære, at være blomsternes fe. Jeg føler mig forbundet med enhver form for teknologi. Fantastisk. Jeg kan høre al musik i verden. Selv den hemmelige sang i hver persons hjerte. Og jeg kan synge den. Lyset fra solen, månen, jeg selv, stjernerne lyser inde i mig. Det føles som om jeg kan oplyse hele verden. Jeg mærker lyden af regn, der falder over hele verden. Hver eneste dråbe fra den mindste vandpyt til det største ocean. Skolen er slut, piger. Jeres formelle feuddannelse er fuldbragt. Fra og med i dag har vores verden fået nye vogterfeer. Ja! Hurra! Winx, jeg elsker jer. Du må ikke græde. Selvom du ser lige så smuk ud med tårer i øjnene. Det var bedre. Min smilende Bloom. Sky, min prins er kommet for at redde mig. Kommet for at redde sin elskede ned fra tårnet. Vi kommer for sent til afgangsfesten. Lad os få lidt fart på. Jeg synes, den er lidt for lang. Brandon skal da kunne se mine nye sko. Sandsynligheden for, at Brandon ser på dine fødder, når han ser den kjole, er så godt som 0. Piger? Normalt vil jeg ikke tillade sådan noget her, men det er jo en ganske særlig dag. Banke, banke på. Er der nogen vogterfeer hjemme? Brandon elskede. Hey. Den smukkeste og mest fortryllende af alle vogterfeerne. Jeg overvejede at give dig en blomst, men der er ingen blomst, der kan leve op til dit smukke ansigt. Er det sandt, at du er forbundet med alle computere, alle elektriske enheder i hele verden? Ja, jeg er. Og det er med lyslederhastighed. Hey, drop nu det der, Riven. Jeg så godt, du stirrede på mig under hele ceremonien. Jeg er egentlig kommet for at være med til festen, ikke for at stå her og blive gjort til grin. Riven, skat. Hvorfor er du så gnæven lige netop i dag? Tænk, at vi har klaret det. Vi har haft en fantastisk tid her. Men desværre, så er det forbi nu. Skolen er forbi. Det er først nu, livet begynder. Eller er det det, du er bange for? Er du bange for, at du ikke kan leve op til deres forventninger? Du ved altid, hvad jeg tænker. Gør du ikke, Sky? Ja, jeg kender det godt. Kender hvad? Andre mennesker og deres forventninger. Men jeg ved, at du er den bedste og kommer til at overgå alles forventninger. Gå du bare ind og skift tøj. Jeg glæder mig til at se dig til festen i aften. Hey, se dernede. Det er Bloom og Sky. Der tog vi jer på fersk gerning. Juhu, turtelduer. Alle har bare gennemført på nær mig. Er du tosset? Du er Bloom. Alle ved, at du er den stærkeste fe på Alfea. At beskytte sit hjemsted og sit folk. Det er det, der kendetegner en vogterfe. Men jeg er bare en prinsesse uden et kongerige. Jeg har ingen at beskytte. Min verden, Sparks, blev totalt udslettet. Hvis bare jeg havde kunnet finde mine forældre, så havde jeg virkelig fuldført min mission. Og jeg ville have noget harmoni og være blevet en rigtig vogterfe. Jeg havde både chancen og håb, men nu er begge dele væk. Den Bloom, jeg kender, vil aldrig nogensinde give op på den måde. Hjælp! En sur lille heks har forvandlet sig til den pige, jeg elsker! Glem den gamle gnævpotte-Hagen. Giv ikke op! Og husk det nu. Du skal tro på dig selv, og det du føler med dit hjerte, så kan det aldrig gå galt. Og glem ikke, at jeg er din største fan. Jeg tror på dig. Der er noget andet, jeg må fortælle dig, søde Bloom. Jeg må egentlig ikke sige det, men jeg synes, du skal vide det. Åh, nej! Jeg har mine ordre, deres højhed. Jeg må ikke forlade planeten uden dem. Hey, bare 5 minutter, okay? Hvad med 10 sekunder? Sky, men hvad sker der? Hvem er den pige? Bloom, hør, jeg skal nok forklare dig det hele hurtigst muligt på ære.
Bloom, bare rolig. Der er ikke noget galt, tro mig. Men jeg er nødt til at gå. Sky? Nej, du må ikke spørge mig. Jeg vender snart tilbage, og så vil jeg aldrig forlade dig igen. Du forlader mig nu? Tiden iler. Jeg elsker dig, Bloom. Det må du aldrig glemme. Er du okay? Jeg har haft det bedre. Giv mig et kram. Hvordan var festen? Tænker du på den der lille kedelige kom sammen nede i gården? Bloom, du ved da godt, at der ikke er nogen fest, når du ikke er der. Hør her, piger. I aften er det sidste aften, vi er sammen her på Alfea. Flora har ret. Vi kan ikke spilde tiden på at sove. Nemlig. Selvfølgelig. Jeg tror, tiden er inde til et godt gammeldags pudeparty. Mener du ikke et godt gammeldags pyjamasparty? Hey, hvorfor ser I sådan på mig? Så I lige, hvordan Ribbon dansede? Det så sådan her ud. Og sådan her. Det er vist godt, han ikke kan høre dig. Helt ærligt, piger. Vi skal pakke. Skal du tilbage til Lenfea? Ja. Men jeg kan ikke helt forstå, at jeg vender tilbage som den nye blomsterfe. Bare rolig. Alt er som det plejer. Bortset fra lidt ekstra ansvarsområder. Såsom at beskytte hele planeten og befolkningen og deres lykke. Helt ærligt, det er da ingenting. Ja, og som jeg altid siger, den der er meget stærk er også meget populær. Og dig, Bloom? Skal du tilbage til dine menneskeforældre i Gardenia? Ja, Mike og Vanessa venter på, at jeg kommer. Jeg kan vel hjælpe min mor i blomsterbutikken i noget tid. Og så, hvem ved? Hvor er det dejligt, dine forældre er så søde. Vi begynder alle sammen på nye eventyr. Men nej, det forandrer ikke noget imellem os, Bloom. Uanset hvad, vil vi altid være bedste venner. Bedste venner for evigt. For evigt og altid. Wings Club for evigt! Farvel, Alfea. Se hende lige, Vanessa. Hun er som en vild fugl i et alt for lille bur. Ja, desværre. Den her verden er for lille til hende, og det er ikke længere hendes liv. Jeg ønsker bare, hun skal være lykkelig igen. Og vi bliver heller ikke lykkelige, før hun er det, Mike. Vi er simpelthen nødt til at gøre noget. Så godt, søde Bloom. I morgen bliver en god dag. Det lover jeg dig.
må ikke alle sammen forlade mig. Mine forældre. Bloom, hvor er det godt, du er i sikkerhed. I får aldrig drageildens magt. Du vil aldrig være alene, Bloom. For sand kærlighed kender ikke til afstand. Den er grænseløs. Hør på mig, lille søster. Du må fortsætte din søgen. I dit hjerte ved du, at vores forældre stadig lever. Lige nu er de tættere på end nogensinde. Jeg må tale med dig, Bloom. Kom til Lysbjerget. Kom til mig. Daphne? Daphne, hvor er du? Bloom, min kære søde søster. Hvor er det godt at se dig igen. I lige måde. Du sagde noget om, at vores forældre måske ikke er... Alt er ikke tabt. Er du virkelig parat til den her rejse og alle dens frygtelige farer? Søster, du ofrede dig selv for at redde mig. Med dig i ryggen er jeg parat til hvad som helst. Det ved jeg, du er. Far havde en magisk bog ved navn Skæbnens Bog. I den står familiens historie, hvor fortid, nutid og fremtid. Så hvis vores forældre er i live... Kan bogen fortælle dig? Vent, hvorfor har du ikke fortalt mig om bogen noget før? Jeg var overbevist om, at urheksen havde ødelagt den, da de angreb Sparks. Men far havde gemt Sparks hellige skrifter i det hemmelige bibliotek, højt oppe på Rocks bjerg, hvor han vidste, de ville være i sikkerhed. Jeg vender tilbage til vores verden og finder bogen uanset hvad. Intet kan standse mig. Bloom, vent. Der er en ting til. Tag min maske. Nu er den din. Når du bærer den maske, kan du se med mine øjne. Du kan se Sparks, som jeg husker den, og det vil lede dig på vej. Masken kan føre dig til Rocks bjerg, hvor du finder det hemmelige bibliotek. Vent, Daphne! Mine kræfter svinder nu. Jeg må vende tilbage til søens dyb for at hvile mig. Daphne, du må ikke forlade mig. Bloom, det her er ikke en afsked. Husk, at jeg altid vil være ved din side. Du er aldrig mere alene. Aldrig. Og vi vil blive en familie igen. En dag. Daphne! Tak, Daphne. Med din hjælp skal jeg nok klare det. Mor! Far! Der er lige sket mig noget helt fantastisk! Og lige om lidt sker der noget, der også er fantastisk. Wow! Du har da vel ikke glemt det, har du? At det er din fødselsdag, Bloom. Mor, det her er den mest fantastiske overraskelse, Ja, tusind tak. Hey, du ved da godt, at når der er fest, så kan man altid regne med mig. Det var faktisk din mors idé, men vi har klaret detaljerne, og hvad gaven angår, så var det ikke ret svært at finde den ene ting, at du ved det. Tak. Men helt ærligt, bare det at se jer igen er den bedste gave, jeg kunne have ønsket mig. Er du nu helt sikker på det? Pyt med det, Sky! Bare tag hjem igen! Sky? Jeg er her, Bloom, ligesom jeg lovede. Hvor har du været? Jeg har ringet 2000 gange, og din telefon har været slukket lige siden den aften. Siden den aften har jeg været på en udfordrende rejse alene, men der har ikke været en dag eller en nat, hvor jeg ikke har tænkt på dig. Og... Jeg er sikker på, at I to gerne vil være lidt alene. Men hey, hvad er det egentlig, der er sket? Daphne kom til mig i en drøm. Mine forældre er i live. Hun bad mig tage til Sparks og finde det hemmelige bibliotek. Eftersøgningen er ikke forbi. Alle tiders, Bloom. Vi skal nok støtte dig. Tro på dig selv og lyt til dit hjerte. Det er det, I altid har sagt. Og jeg tror...
Wow, det kalder jeg allergi. Sværdet vågner. Dets lys er varmt. Det brænder os. Det brænder. Det er kraften for Sparks. Noget eller nogen har vækket det. Men hvem? Hvem? Vi ødelagde planeten. Alle dens indbyggere. Selv dens konge. Ingen har adgang til den kraft længere. Vi må destruere det forbandede sværd. Kun på den måde kan vi forvise kraften fra Sparks fra den magiske dimension. Men hvordan? Den mindste berøring var nær ved at udslette os og dræbte alle de krigere, der prøvede at komme det nær. Herskerinder, mandragoner til jeres tjeneste. Velsign jeres ydmyge tjener med den mørke energis kraft. Der vil jeg forlade det kolde fængsel Obsidian og opsøge kilden til al jeres smerte. Sådan bliver det. Evigt mørkt. Og utæmmet lyn. Bundløs is. Ja, jeres almægtighed flyder frit i mig nu. Jeg vil finde den sidste livsinde fra Sparks, og når jeg har fundet den, skal jeg kvæle den med mine egne hænder. Her er en besked fra deres kaptajn. Vi flyver nu ind i planeten Sparks magnetosfære, så det vil måske opleve en smule turbulens. En smule? Ja, tak. Jeg tror, jeg skal kaste op. Snak ikke om det. Bloom, hør på mig. Angående det der, vi talte om hjemme hos dig. Jeg ved godt, du har søgt efter mig i alle de måneder, og undret over, hvor jeg var. Og... Jeg har ventet på dig i 4 måneder. Jeg kan sagtens vente et par timer mere. Men lige nu har jeg en mission, og jeg er nødt til at være fokuseret. Vil du ikke vide, hvad der er sket? Jeg kan vente. Jeg stoler på dig. Hold nu op, I to. Jeg har lidt svært ved at finde vej i den her frosne ødemark. Er det ikke vildt, at det her engang var den smukkeste planet i den magiske dimension? Ja, inden den blev ødelagt af de ondskabsfulde urhekse. Og nu er der ingen spor af dens tidligere storhed. Eller dens indbyggere. Ingen spor af liv. Daphnes maske kan måske hjælpe os. Daphne havde ret. Jeg kan se Sparks, som den var engang. Hvor er her bare smukt. Følg mig! Bloom, er du sikker på, at det her er rigtigt? Tro det eller ej, men masken viser faktisk vej. Det er Daphnes maske. Ja, hun gav mig den i drømmen. Så den kan hjælpe os. Vi må hellere tage motorcyklerne. Togene er alt for tæt til, at vi kan se noget fra luften. Prøver du virkelig at overhale mig, Sky? Hvorfor skal du hele tiden gøre dig selv til grin? Du kørte bare så langsomt, at jeg troede, at muser var faldet i søvn. Og ja, når vi ses ved endestationen, Karl Smart, om et par timer. Okay, 2 ting. 1. Specialister, I skal holde op med at være så barnlige. 2. Bloom, er det der bjerg Rocks bjerg? Ja, det er det. Det troede jeg ikke, det var. Venner, ser I det samme som mig? Bloom, legenden siger, at din far, Kong Oracle, beskyttede biblioteket ved at bygge det på en rovfugl ved navn Rock. Det er et mytologisk dyr. Indtil nu har ingen vidst, om det overhovedet eksisterede. Det ser ud til, at bjerget rent faktisk er dens rede. Så er det lige præcis der, vi skal op nu. Vi må hellere dele os. I leder efter bogen, og så tager vi os af rocken. Okay, den klarer vi. Det er specialisternes speciale.
vagt, venner. Skal vi krydse fingre? Rolig. Det reb, de klatrer i, er faktisk en slyngplante stærkere end stål. Kom nu afsted, Sky. Jeg gider ikke hænge ud her hele dagen. Prøv at råbe lidt højere. Jeg tror ikke monsterfuglen, som vi prøver at undgå, hørte dig. Hvem har spurgt dig, Helia? Jeg troede næsten ikke, det var muligt. Men Riven virker mere gnavende, end den plejer. Fuglen er ligeglad med os. Vi er alt for små til, at den gider at æde os. Nej, Riven! Helia! Hey, rolig nu. Leda har ret. Så længe den ikke... Leda! Slap af! Det er sådan noget, vi specialister har som speciale, ikke? Kan jeg så ikke godt skifte speciale? Nej! Brandon! Kom tilbage til mig, min elskede! Kom, vi må transformere os og fange den elendige... Stella, nej! Rocken er for hurtig for os. Hvis vi vil redde drengene, er der kun én ting at gøre. Og hvad er det, Bloom? Tilbage til skibet. Men hurtigt, vi er nødt til at skynde os. Hjælp! Pas på, Timmy! Tag min hånd! Jeg kan ikke nå den! Prøv igen! Slyngplanten er ved at knække! Åh nej! Timmy! Det var lidt for tæt på. Hey, hvad er det? Slyngplanten læste mine tanker. Timmy er reddet. Nu skal vi bare finde ud af, hvad de her knapper er beregnet til. Knapper, lys, taster. Det er sådan noget drenge noget. Jeg foretrækker vinger og magi til hver en tid. Jeg tror ikke, vi kunne have nået dem med vores vinger, Stella. Vi må hellere berolige Rocken. Det bliver ikke nemt. Den er rasende. Nej, den er ikke rasende. Den er bare bange. Siger du, den forvoksede kalkun trænger til en vuggevise? Musa, tror du kan dyste ned med din sang? Jeg kan prøve. Det nytter ikke. Vi er for langt væk. Kan vi ikke komme nærmere? Selvfølgelig, hold fast. Ravns rede! Kom nu. Det ser ud til, at vi bliver reddet nu. Hvad? Vi nærmer os. Vi er der næsten. Lidt tættere på. Ja, lad os prøve igen. Så skal jeg bare lige... Tekna! Nej! Nej! Flor! Bloom! Mit hoved. Nej! Tekna! Bjerg! Jeg har set det. Det er lidt svært at undgå. Gør noget! Drej! Hurtigt! Ja! De klarer det! Hørte du det, Riven? De er i sikkerhed, så du behøver altså ikke at være så bekymret. Hvem er bekymret? Jeg hænger bare lidt ud. Lad os prøve igen. Men pas på vingerne denne her gang. Vi har mistet dem. De forsvandt i skyerne. Stella, kan du ikke gøre noget? Måske bryder solen igennem. Det vil være godt for min kulør. Skyopløser! Er du klar til at danse, Tekna? Okay, Musa. Nu er det din tur. Jeg gør det! Harmoniens kraft! Det virker! Ja! Godt gået, Musa. Brandon, klarede det! Fantastisk! Kan mine herskerinder have taget fejl? Spark ser ud til at være en kold og død planet. Vent! Hvad var det, jeg mærkede? Jeg kan fornemme en kraft. Kom nu, Bloom. Læs det! Ja, ja! Nu har jeg jer alle sammen. Jeg fornemmer kraften fra drageilden.
fornemmer al energien fra de ynkelige vogterfeer. Men jeg kan vide, hvorfor mine herskerinder er så bange for dem. Ja, det kan være lige meget. Jeg har kun ét mål nu. Hvad står der? Nej, sig det ikke. Nej, der står ikke, at dine forældre er. Nej, jeg kan ikke læse det. Jeg aner ikke, hvad der står. Det behøver du heller ikke. Pas på! Tilbage, alle sammen. Frygt ikke, unge Bloom. Jeg er Lord Bartleby. Jeg var din fars notar og officiel vogter af bogen. Og jeg har ventet på dig i mange år, unge prinsesse. Har du ventet på mig? Ja, selvfølgelig. Og det glæder mig at se dig i live. Da urheksene angreb Sparks, satte din far sit liv på spil for at beskytte denne bog, så den kunne blive gemt til dig her. Kendte du mine forældre? Men sig mig, er de i live? Se her. Ah, der er det. Kapitlet her handler om Oritel og Marion. Dine forældre var de sidste regenter på Sparks. Hey, det er deres bryllupsbillede. Sikke en fantastisk kjole. Den er fuldstændig overeventyrlig. Se lige deres øjne. De er så fulde af styrke. Hæ? Der er mere endnu. Det må være Daphne. Hvor er I små. I ser så søde ud. Bartelsdrengen, må vi ikke godt se nogle flere babybilleder af Bloom, hva'? Hvad behar? Helt ærligt, det er da en stor bog. Der må der være masser af billeder. Desværre, frøken, der er ikke flere. Ja, undskyld, men vi må skynde os. Tiden iler hastigt. Hvor er han bare kedelig. Nå, og når vi vender siden... Wow! Det er lysets broderskab lige inden slaget mod de onde hekse. Ratafargonda, hun er der også. Hvor ser hun dog ung ud? En side til, Bartleby. Jeg er nødt til at vide, hvad der skete. Ja, så. Der er ikke noget svar. Dine forældre forsvandt ind i Obsidian-hulen, og ikke engang denne bog kan sige med sikkerhed, hvad der skete bag mørkets dørtrin. Betyder det, at de er døde? Nej, prinsesse. De er bare væk. Jeg kan desværre ikke sige mere. Jeg kan ikke tro det. En blindgyde i skæbnens bog. Lige et øjeblik. Lord Bartleby. Bogen kender skæbnen for alle medlemmer af Sparks kongefamilie, ikke? Jo, naturligvis. Så må der også være et kapitel om Bloom. Nå ja, hvorfor har vi dog ikke tænkt på det noget før? Hvis det er Blooms skæbne at søge efter sine forældre, så... Kan bogen hjælpe os med at finde ud af, hvor de er? Hvad pokker er det? Raven. Er nogen? Hvis du ønsker det, Bloom, kan vi vende siden og se, hvad bogen siger om din fremtid. Men jeg advarer dig, det kan være meget farligt at kende den. Jeg er klar, Bartleby. Jeg er nødt til at vide det. Meget interessant. Hele din skæbne hviler på en enkel profeti, der er overleveret fra de ældste tider på Sparks. Ved de endeløse veje skillevej, vil stendæmoner føre til de indespærredes dyb. En konge uden krone vil redde kongen af det fortabte rige, og de 6 fra broderskabet, der forsvarer lyset, vil skinne med ødelæggende kraft i det onde mørke. Og det, der var fortabt, vil vende tilbage. Men jeg forstår ikke. Hvad har det med mine forældre at gøre? Jeg tror, du har såret bogens følelser. Og Bartleby, du ser mig også lidt forvasket ud. Min tid i denne dimension er ved at være forbi. Når der skal føjes flere sider til bogen om kongefamiliens historie, vender jeg tilbage. Nu må jeg forlade jer. Det var en stor ære at kunne tjene dem, unge prinsesse Bloom. Bartleby, hvad siger den sidste side egentlig om min fremtid? Der står ikke noget, prinsesse. Ikke noget? Men hvad betyder det? Det betyder, at din fremtid endnu ikke er blevet skrevet. Det er op til dig at skrive slutningen på hele denne historie.
Glem det nu ikke. Farvel, prinsesse. Vent, Bartleby, vent! Riven! Giv ham noget plads. Hvad skal vi gøre? Vi må have ham tilbage til Alfea. Riven! Riven, kan du høre mig? Mus er rolig. Han er så stædig, så han vågner garanteret inden. Riven, du er okay? Jeg gjorde det. Jeg kurerede ham. Velkommen tilbage, Riven. Vi har savnet dig. Riven? Sig mig, hvor mange fingre er der her, min ven? Kom nu. 2, men jeg har afgjort ikke din ven, din elendige lille. 2, men jeg er afgjort ikke din ven. Nu hvor de alle er svage og forvirrede, er det bedste øjeblik til angreb. Så gør det, Mandragora! Men våg ikke er kommet tomhændet tilbage! Obsidian-cirklen, siger I. Du har altså hørt om den. Ved du, hvad det er? Desværre, ja, min kære. Man mener, det er en hemmelig indgang til et mørkt og frygteligt sted. En fjern dimension, fuld af frygt og smerte. De uhyggelige billeder, vi så i Skæbnens bog, det var Obsidian. Så det er det skrækkelige rige, hvor alle monstre og andre uhyggelige skabninger er fanget? Ja, de historier, som alle børn i Magix får at høre, når de er uartige, er sande. Og porten ved Obsidians sorte cirkel er det, der holder ondskaben væk. Og det var der, de 3 urhekse blev skabt. Så mine forældre er måske... Lad os ikke håbe det. Alle, der kommer ind i Obsidian, er håbløst fortabte. Indfanget af den totale ondskab. Med kraften fra mine herskerinder er der intet, der kan stoppe mig. Jeg skal udslette den sidste gnist af liv på Sparks! Stella, hvad er det, der sker derude? Du har ikke rigtig lyst til at vide det. Vi bliver angrebet. Jeg må hellere skifte. Skoleåret er lige begyndt. Alfea er fyldt med førsteårsfeer. Og så er der ikke nogen, der kan hjælpe os. Specialister, vi skal i aktion. Husk det nu, piger. Når I bruger den her besværgelse udendørs. Nu ingen panik, piger. Hey, monster! Mig skræmmer du ikke. Super vibration! Vil du gerne have lidt mere? Okay, ved mørkets grænseløse magt befaler jeg dig. Skam dig, din lille bandit. Der er slet ingen grund til at bruge sort magi for at besejre et monster. Og der skal mere end et ynkeligt insekt til at standse den gamle transformeringsprofessor. Mange har forsøgt at erobre Alfea, så hvorfor i alverden skulle det lykkes for en kæmpe orm? Flammende klinger! Palette, lad på! Godt gået, Helia. Jeg har den. Kom så! Perfekt timing, drenge! Det er vores opgave at holde monstrene i skak. Så har alle pigerne en chance for at slippe væk. Lad os få den her forvoksede loppe lude i søvn. Piger, I hjælper de andre. Jeg skal nok tage mig af den ubudne gæst. Hagen, jeg kan faktisk godt klare mig selv, at du ved det. Så synes jeg, du skulle tage dig af den der heks. Forekommer navnet Mandragora, der er bekendt. Mandragora? Her? Umuligt. Hvem er Mandragora? Løb. Jeg har ikke tid til at forklare det nu. For Magix! Hvorfor skal I skurke altid hænge ud med de der ildelugtende monstre?
Flygt fra mandragora! Bær obsidian-cirklen! Kæmpe mareridt sværd! Min ildvæg virker ikke! I skal ikke være bekymret for jeres frisørpiger. De vil snart være uden betydning, når Alfea synker i grus. Nu har I bare gået i dækning. Ellers får I alle stuearrest. Inspektør Griselda, du kan ikke bare kommandere rundt med os. Vi er gået ud. Ynkelige gamle harpe. Uendeligt mørke. Det vil ikke lykkes for dig. Jeg er alt for stærk for dig. I mine år løber raseriet fra de 3 mægtige urhekse. Hvem våger? Hvis jeg ikke vidste bedre, ville jeg tro, det var gammel elevdag. Faragonda, pokker tag dig! Men først skal du møde min onde insektarmada. Sværm, angreb! Snakker du om dem der? Det skal I få betalt. Wings parat. Koncentration forening! Energi fra moder jord! Teknomagisk forening! Ren fortryllet Morfix! Solens kraft! Lydens kraft! Dragens flamme! Begge kræfter! Rektor, vi har hende! Hold godt fast, Bloom. Jeg ved ikke, hvordan hun er sluppet ud af sit mørke fængsel. Men ved alt, hvad der er godt og lyst, beordrer jeg dig til at vende tilbage til dybet. Bloom! Så det er det, hun hedder. Det er hende, jeg er ude efter. Vi klarede det! Nej, skolen. Den er fuldstændig ødelagt. Rektor Faragonda, nej! Er hun okay? Vi må hente hjælp. Jeg har ledt over alt, og det her var de eneste helbredende urter, jeg kunne finde. Hvordan går det med Faragonda? Hun skal nok klare den, Palladium. Hun brugte bare for mange sine kræfter på én gang. Men mange af eleverne er alvorligt såret. Det er i sandhed en trist dag for Alfea. Jeg er virkelig fantastisk, Kiko. Jeg prøver at finde mine forældre, og ender med at vække en eller anden urgammel ondskab, som alle troede var væk for evigt. De 3 mægtige urhekse. Den absolute ondskab. Hvornår holder de op med at plage mig? Tror I, bogen ved det? De der stemmer. Alferne! Har I været her hele tiden? Selvfølgelig! Loket, kom her. Du skal have et kram. Alle i Magic har hørt om at bæreskabene. Vi er kommet for at hjælpe. Hey, se hvem der er kommet. Blomsternes fæ, hvor er du bare smuk. Har du nogle blomster, jeg skal se? Geranium, liljer, tulipaner, morgenfruer, eller foretrækker du vilde blomster? Dejligt at se og høre dig igen, Chatter. Musikkens vogterfæ. Jeg er simpelthen så stolt af dig. Må jeg få et stort smil til kameraet? Er I kommet hertil bare for at muntre os op? Vi vil hjælpe med at genopbygge Alfea. Og vi har taget en masse lækre ting, der I kan spise. Og helbredende urter til jeres sorg, for livet går videre, og der er masser af gode dage i vente. Chatter. Bare vi dog altid ville huske at gøre sådan her. Hver gang vi havde et problem. Rektor Faragonda.
Hvorfor ligger du ikke i din seng? Bloom, jeg må tale med dig. Med mig? Ja, jeg vil ikke have, at du skal tænke, at jeg ikke tror på dine drømme. Du vil snart opdage, hvor vigtigt det er, at der er nogen, der tror og stoler på dig. Og for dem, der virkelig elsker dig, vil du aldrig være en byrde. Stol på dem og på mig, Bloom. Ja, det skal jeg nok. Det lover jeg. Også jeg, for det er vigtigt. Så Sparks' kraft er ikke indeholdt i et objekt? Det er en person! En simpel fe! Ja, en irriterende fe ved navn Bloom. Bloom. Bloom, kong Oritals yngste datter. Det lykkedes Daphne at redde hende, inden vi kunne dræbe hende. Det var desværre umuligt at kidnappe hende, der var på Alfea. Hun har mange stærke medsammensvorne. Faragonda og Hagen. Faragonda og Hagen og lysets broderskab. Gid de må brænde for evigt, for at forvise os til dette skumle sted. Hav tålmodighed, søstre. Nu skal vi bare vente på, at feerne kommer her og går direkte i vores fælde. Og Rivenknægten har vist sig at være virkelig nyttig. Insektgiften virkede perfekt. Så nu er han min personlige marionet, klar til at udføre min mindste ordre. Men vi kan ikke tillade, at dragens flamme kommer her og brænder os. Profetien, søstre, den husker I nok. Ja, men profetien vil aldrig gå i opfyldelse. Vi skal nok sørge for at forhindre det. Vi har ikke noget valg. Hvis vi skal finde Blooms forældre, er vi nødt til at rejse til det afskyelige Obsidian. Men det er jo forbudt område. Og hvis man ikke er gennemført ond, er det et vildt farligt sted at opholde sig. Obsidian vil dræne os for kræfter, så vores chancer for at finde noget som helst vil være 0. Bloom er vores ven. Jeg ved godt, at vi skal prøve at hjælpe hende, men... Ikke noget men. Vi skulle hellere bruge vores energi på at finde ud af, hvordan vi kommer dertil. Ja, lad os vise Bloom, at vi stadig ved, hvad det vil sige at være Wings, og at vi aldrig glemmer det, okay? Stella, er du blevet farveblind, eller hvad? Hvis du er løbet tør for nejlak, kan du bare låne noget af mit. Et modeikon som mig låner aldrig nejlak af nogen. Nå, hvad ved jeg også om det? Okay, rolig nu. Vær nu søde. Jeg har bedt Whiskers om at sende jer tilbage til Gardinia og bo hos Mike og Vanessa. Og hvor tror du så, du skal hen? Pia, jeg tager til Obsidian. Jeg er nødt til at rejse dig til. Jeg gør det alene. Ja. Lad mig gætte. Du vil ikke udsætte andre for dødbringende fare, vel? De 3 mægtige urhekse er stadig i live, og de er i Obsidian. Lige præcis. Og hvis de udfører deres onde magi, vil det være uansvarligt af os som vogterfeer ikke at hjælpe dig. Vi begyndte det her sammen, og vi afslutter det her sammen. Præcis. Indrøm det bare. Du havde heller ikke lyst til at rejse helt alene. Lad os nu se, om de nuttede specialister giver os et lift. Hallo! Og hvor skal I så hen? Jeg kunne godt prøve at forhindre dem i at tage dig til, men jeg ved, det ikke nytter noget. Faragonda, du burde være stolt af dem. Det er jeg også, Hagen. Men jeg er også bekymret for, hvor længe de kan klare sig udelukkende på tapperhed. De er samme alder, som vi havde, og du har lært dem værdien af at følge det gode. Så nu er det op til dem. Nå, allerførst skal vi finde den sorte port. Det er indgangen til Obsidian. Obsidian lokaliseret. Men den sorte port blev forsejlet for længe siden. Vi får brug for lakat og portalernes træ ved Alfalandsbyen. Jeg vidste, vi kunne hjælpe jer. Jeg har det altså som om, der er nogen, der holder øje med mig. Portalernes træ har en nøgle til hver en dør til enhver verden i hele den magiske dimension. Det må være første stop. Bloom, vi har stadigvæk ikke fået talt sammen. Jeg har ikke fået fortalt dig... Hvad? At der er et eller andet imellem dig og hende, den uhøflige pige i uniformen? Hvad? Nej, slet ikke. Du må ikke engang spøge med sådan noget. Fint. Det er godt nok for mig. Men det tager kun et sekund. Pia. One day you reach to the sky.
Vi ordner det. Du bliver her. Tekna, nej. Jeg er nødt til at gøre det her. Jeg må. Stol på dem. Må vi også komme med? Jeg sørger for, at I alle ikke får problemer. Er I klar, piger? Wow! Det kalder jeg et nyt perspektiv. Jeg er så lille, at det kun er myrer og så nogen, der lægger mærke til mig. Hej, Bloom. Vi ses om lidt. Vi er straks tilbage. Der er så mange nøglehuller. Følg efter mig. Hvordan kan du finde det rigtige? Hey! Du er ekspert i elektroniske dimser. Jeg er portalekspert. Se! Jeg vidste ikke, der var så mange låse i den magiske dimension. Hver dør har sin egen nøgle. Wow! Vi har set en del vilde ting, men aldrig noget som det her. Hey, Loket. Har du fundet noget? Nej, intet. I forskrækkede mig. Jeg elsker at finde på nye magiske numre. Jeg hedder Jolly. Se. De er bare så fantastiske. Ja, de er. Pas på, Jolly. Eller øve dig noget mere. Sikke noget rod. Nej, nu er nøglerne blevet blandet sammen. Kom nu, Loket. Nøglen må være lige i nærheden. Jeg kan godt. Nej. Kom så. Du kan godt. Du må ikke give op. Kom nu, Loket. Du må skynde dig. Slap nu lige lidt af. Den er lige derovre. Loket, jeg er bare så stolt af dig. Bare jeg havde været med. Du er den bedste. Velkommen til Obsidian. Det perfekte feriested for folk, man hader. Ja, husk mig lige på, at jeg skal takke jer for at tage mig med til det her paradis. Hey, det er ikke spor sjovt. Ondskaben er stærk her. Jeg kan allerede mærke, at mine kræfter svinder. Det var godt, vi lod alferne blive hjemme i landsbyen. Ondskabsstrålingen her kunne sagtens slå dem ihjel. Og udover det, så er vildt grimt. Jeg er ligeglad med, hvor ond man er. Det er ikke nogen undskyldning for at mangle stil. Hey Bloom, der er noget, der siger mig, at vi er nået frem. Ja, det må være portalen. Og det ligner låsen til vores nøgle. Okay, nu er der ingen vej tilbage. Hvis der er nogen, der har en god idé, så kom endelig med den. Jordskælv! Se, passagen åbner sig for os. Og det er kun begyndelsen. På den anden side finder vi de svar, vi leder efter. Okay, så hvem tager det første skridt? Totalt klam. Det er faktisk ikke så slemt. Det kilder bare lidt. Vær hilset! Hende igen! Hvor surt! En fælde! I fortsætter, piger. Vi opholder dem. Aldrig! Riven, nøglen! Riven, nej! Hvad har du gang i? Undskyld mig, men jeg... Hvad går der af dig? Godt spark, Sky. Men det er for sent. Nej! Musa! Nej! Nej!
Nu har vi dine venner, hvor vi vil have dem. Og Wings har begivet sig ud på deres sidste rejse. Riven, hvorfor gjorde du det? Min elskede. Nej! Nej! Musa! Riven! Piger, vi er nødt til at hjælpe dem. Piger! Juhu! Er der nogen derude? Ingen. Det her er en kedelig fest. Bloom, Tekna, Layla, Stella. Kan I høre mig? Logisk set er det her umuligt. Der er ikke skyggen af et signal, som om alle data er ophørt med at eksistere. Hjælp mig! Profetien talte sandt. Ved de endeløse veje skillevej vil stendæmoner føre til de indespærrede dyb. Men de her planter, hvor kommer de fra? Jeg kan ikke engang fornemme deres livsessens. Det er som om de er døde. For mange data. Forvirrende. Informationsoverbelastning. Systemfejl og nedbrud i mit hoved. Min kredsløb er færdig. Mine hænder. Okay, jeg forsvinder bare en lille smule. Det er ikke noget særligt. Men nej, jeg kan ikke. Jeg er for smuk til at falde med. Mørket er meget stærkere end mig. Orital. Marion. Det er historien om lysets broderskab. Det er fortid. Nej, det må være en fælde, som urheksene har lagt for mig. Der er den strømvirvel af mørk energi, som opslugte heksene og mine forældre. Det er et billede fra skæbnens bog. Pia! Hvad skete der? Min egen Morphix angreb mig. Jeg blev angrebet af onde, livløse planter. Mig? Jeg forsvandt. Forfærdelig følelse. Heksene ved, hvad vi er mest bange for, og de bruger det imod os. Det er det ultimative våben. Men nu er vi her, og det betyder, at vi har overvundet vores frygt. Men vent. Det der må være Hagens sværd. Og statuen der. Det er en statue af min far. Orital. Hvorfor er den her? Det er ikke en statue, dumme pigebarn. Kan du ikke genkende ham? Han er godt nok ikke andet end sten og ben. Nej, far! Det har modet os at pine ham i alle disse år. Han deler nu skæbne med resten af befolkningen for Sparks. Hils lige på Sparks befolkningen, prinsesse Bloom. Dit rige er ikke væk, Bloom. Bare lidt forstenet. Hvad? Kan du ikke genkende dem? Måske skulle du se lidt nærmere på dem. Stop! Lysets broderskab besejrede os og tvang vores sjæle ned i det her usle sted. Men det er ikke noget problem at mangle en krop, når det er så nemt at låne. Vores kræfter bliver drænet her. Ja, det er ligesom med brugte batterier. Ja, de bliver svære, små feer. Pas på, Tekna! Forsvind fra mig! De er så stærke. Vi kan ikke stå imod. Pia, hvad sker der med jer? De er magtesløse over for mørket her. Men det lader til, at du er immun. Kraften, der brænder inde i dig. Det er den samme kraft, som findes i sværdet. Velkommen til dit nye hjem, Riven. Et sted blottet for håb. Mørkets bolig. Inden vi præsenterer dig for dine nye venner, skal vi lige slå de gamle ihjel. Ha! Vi har været fanget her alt for længe. Det er på tide at slippe væk herfra. Og se lige din far Orital fanget hernede, sammen med den ondskab, han bekæmpede med næb og kløer. Og det er hans sværd, så fuld af sparkskraft, at vi ikke engang kan røre det. Og slet ikke ødelægge det. Det spotter os. Det er aldrig lykkedes os at besidde din fars krop. Hans vilje var for kraftfuld. Han besejrede de mest magtfulde krigere fra alle dimensioner. Alle døde ved den mindste berøring. Sparks kongelige blod flyder i dig. Kraften fra drageflammen. Kun du kan fremmane flammen og ødelægge sværdet. Og så vil alt være over. Vi vil endda lade dig tage tilbage til skolen og glemme det her frygtelige mareridt. Nej! Min egen livsenergi løber i det sværd.
At ødelægge det vil være som at ødelægge mig selv og alt, hvad sparkskraften repræsenterer. Så frøken Bloom er endnu ikke overbevist. Hvornår var det, vi sidst så til Mike og Vanessa? Gad vide, hvad de laver lige nu. Mike? Vanessa? Hvad vil I have fra dem? Ikke noget fra dem. Fra dig. Ødelæg sværdet, og deres liv vil blive sparet. Nu hvor Mandragora har dræbt de elendige specialister, kan hun jo hygge sig lidt med os og dræbe dine adoptivforældre. Hun er der lige nu og afventer vores ordre. Det er dit valg, Bloom. Vil du prøve at redde en far, du aldrig har kendt? Eller vil du redde dem, der tog dig til sig og gav dig så meget kærlighed? Nogen de må leve, og nogen de må dø. Det er helt op til dig. Ha! Godt. Tror jeg er så nem at narre? Er du gået fra forstanden, lille prinsesse? Jeg har aldrig set Mike holde en kat uden at lyse som en gal. Hvis det virkelig var ham, ville hans allergi bryde frem, og han kunne ikke kæle med katten. Og helt ærligt, Mandragora er til grin. Hun har ikke en chance for at slå specialisterne. Drageflammesfære! Det her skal du få betalt, Mandragora. Kom så, venner. Lad os få udryddet krybet. Endelig, lige hvad jeg ventede på. Musa, er du okay? Det er en fe. Jeg kan godt beskytte mig selv. Hvad skete der med dig, min kære? Jeg blev kontrolleret af Mandragora, og jeg har længe haft det rigtig svært ved at finde ud af, hvad det egentlig er, jeg kæmper for. Men har du så fundet ud af, hvad du kæmper for, Riven? Det har jeg altid vidst for dig. Lad os komme afsted. Porten er lige ved at lukke sig. Mandragora, kom tilbage til os! Brandon, I tager jer insekterne. Jeg tager mig af Mandragora. Intet problem, Sky. Vi har situationen under kontrol. Tag den! Hvad sker der? Selv dine kræfter er dømt til at svinde ind på dette sted, lille prinsesse. Kom nu, Bloom. Tag Ornithels sværd og ødelæg det. Manden, der har smedet det, har fortalt mig, at kun en konge med et rent hjerte kan holde det. Måske skulle jeg prøve en gang. Sky, du klarede det. Ja, gør det endelig, unge Sky. Nej, nej, gør det ikke. Du er ikke en konge endnu. Nej, nej, Sky, min elskede, nej. Sky. Nej, nej, nej. Sådan et fæ. Sværdet, Bloom. Det har dræbt den mand, du elsker. Du er nødt til at ødelægge det. Mine venner. Sky. Mit mareridt gik i opfyldelse. Jeg kan ikke klare det alene. Bloom, du er ikke alene. Daphne. Daphne, man siger, man kun kan dø én gang, men i dit tilfælde er vi parat til at gøre en undtagelse. Den kraft fra Spark, som I troede, I havde ødelagt, vil nu udslette jer. Nå, er du klar, Daphne? Sammen. Nej! Det var på tide, Mandragora. Lad mig give dig en hånd. Nej! Nej! Troede du kunne besejre det ultimative mørke? I stedet har du fordømt alle, du elsker til ondskabens evige greb.
tilbage. Hvad er der sket her? Sky, jeg må vide det. Hvorfor kan du holde min fars sværd? Kun en konge kan røre ved sværdet, og jeg er kongen. Jeg blev kronet den aften, jeg måtte forlade dig. Jeg er den nye konge af Iraklion. Hvorfor har du ikke fortalt mig det noget før? Kære Bloom, jeg har faktisk prøvet mange gange, men jeg kunne ligesom ikke finde det rigtige tidspunkt. Så det betyder, at profetien havde ret? En konge uden krone vil redde kongen af det fortabte rige. Og det, der var fortabt, vil vende tilbage. Og ligesom en strømhvirvel af mørk energi kunne fange indbyggerne fra Sparks, kan den gode energi sætte dem fri igen. Marion. Hvor jeg savnede dig. Det var en pine at være der så nær, uden at kunne røre dig. Selv der var jeg ved din side, og der vil jeg være for evigt. Mor, far. Daphne, hvad er der sket med dig? Mere end jeg er i stand til at forklare. Men det eneste, der betyder noget, er, at I er frie. Takket være min søster Bloom. Det er ikke sandt. Min kære lille datter. Vores Bloom. En fest for Sparks genfødsel. Kan det blive bedre? Er du sikker på, at du kan klare det her? Byd mig op til en dans. Så kan du selv se, om jeg kan. Du er en smuk prinsesse, Bloom. Men du vil altid være min lille pige. Et ganske særligt barn med et tappert hjerte og store, smilende øjne. I aner ikke, hvor mange gange jeg har drømt om dette øjeblik, og nu er det her. Kan vide, hvor mange gange vi har haft den samme drøm. Må en far få et lille øjeblik med sin datter? Eller du vil måske hellere sludre med din mor? Far! Du måtte vokse op uden os. Vi kunne ikke være til stede i den første del af dit liv, men fra nu af vil vi være her for dig. Vi skylder stor tak til dem, der tog sig af dig, da din mor og jeg ikke kunne. Så vil jeg invitere dem hertil, så vi kan takke dem personligt. Hey. Mike! Vanessa! Hold da op, du er en rigtig prinsesse nu. Men du har altid været en prinsesse for os. Også uden alt det her. I må have os undskyldt. Bloom, vil du slutte dig til mig i den traditionelle far-datter-dans? Her på Sparks er det en skik, at kongen danser med sin datter. Bloom, jeg kan se, at der er en anden, der vist også gerne vil danse med dig. Du ser bare... Der er noget, jeg vil sige til dig. Det var bare så tappert, det du gjorde. Tappert, siger du. Det ville have været tappert at sige sandheden og fortælle dig, at jeg skulle være konge. Og skulle acceptere de alvorlige konsekvenser og disciplinære straffe. Og det ville i sandhed have været en alvorlig sag, deres højhed. At negligere deres pligter for en dans. Konge af Iraklion. Så må jeg vel hellere kalde dig deres majestæt fra nu af. Og husk at bukke dybt. Nej, det er mig, der bukker for dig, prinsesse. Og takker for tilliden, for dine øjne og din kærlighed. Hey, Bloom! Ja? Festen kan da ikke begynde uden dig. Kom nu! Jeg skal have luftet den her nye kjole. Stella, jeg kunne ikke drømme om at snyde dig for en dans.
Så feen, der søgte efter sine forældre, lærte at tro på sig selv og stole på dem, hun elskede. Hun forblev tro mod sig selv og sin overbevisning, og derved vandt hun det vigtigste slag. Hun reddede sit rige, sit folk og genforenede sin familie. Hun endte med at blive en sand vogterfe. Så nu er der et nyt lysets broderskab i skæbnens bog, nemlig Wings. Det dumme pigebørn. Vores pibe, de udslettede obsidian for os, så nu er vi endelig frie. Så skal vi bare lige låne nogle andre kroppe. De små sommerfugle fløj direkte i vores æderkoppespind. Og så skal vi snart hive deres små dumme fevinger af. Promises have meaning once again, and broken dreams are drifting to an end. I feel it like my life has just begun. I'm waking for the first time, waking for the first time, waking for the very first time to the sun. I'm getting a feeling that I wanna explore. My heart to the ceiling and my feet off the floor. You let in all the magic. Oh, and it's even better than before. You open your heart and then you open the door. I'm getting all the magic. Desert land is drinking from the sky. Ever since I heard the words that made me cry. There's love in shadows waiting to be seen. I'm waking for the first time, waking for the first time, waking for the very